What's up? What a super things to do today. Skål. Oh, cheers. Cheers. Okay. At man sådan set på, hør nu her, at man sådan set opdeler kameraet til at kunne lave dobbeltfunktion. Så den ene kan optage den ene vej, den anden kan optage den anden vej, og så kan man sætte den i midten, og så kan man have sådan en lille konversation sammen med sig selv. Eller den anden, så at sige, der sidder over på den anden side. Og så kan man simpelthen sidde og optage en aften, for eksempel, hvis man har lyst til det. Og være sådan en interwebian kind of fucking fracking masterlord of the United Verses, siger du. Så ideen her er, at Ja, selvfølgelig. That makes sense. vi sidder og drikker vin her, vi hygger, og så optager vi det på en eller anden måde. Og så sætter vi det sammen i sådan, hvad man nu kan, lige opdeler det, splitter det sådan på en eller anden måde. Bum bum. Og det kameraet har begge funktioner, så sætter man bare på midten af båden, bum, optager begge ting. Sådan, og så har man konversation sådan. Ikke smart? Kunne være en idé, jo.